mange 100 kilometer inden så har, den vil jeg lige følge og finde ud af, hvor går hen. Et eller andet dag, der er meget strøm på mit kamera, hvor jeg bare kan ligge i min seng. Yes, hvordan taxer jeg så ind her? Men det var så ultra præcist, man kan simpelthen se den lander og køre ind. Og så kører den ind her og holder et eller andet sted her. Så lander det næste fly allerede landet her. I lettet. Men det kunne være en stor forbedring, at man faktisk kan se flyene. Når man er i 3D-view, at man faktisk er fysisk, man kan se de der, men det kan da ikke være så besvært. At man kan se flyene takse rundt og sådan noget. Men der kan altså også lige pludselig være 200 fly. Der kan være over 100 fly i sådan en mega-airport, så måske derfor det ikke gør, men så kan man jo vælge, hvor mange fly man vil vise. Så kunne de jo lave max, at man kunne vise fra 100, 2 til 3 og 400. Ligesom de der airport pins, man kan selv vælge om man skal 50 til 500. Så det kunne da være meget sjovt, at man kunne se flyene i hvert fald i luften, og sådan, når man flyver. Yes, hvordan kører så ind og taxa et eller andet sted ind her? Det er sådan et mindre fly, det er, at den skal helt dernede. Yes, den taxier ned et eller andet sted her. Nej, den drejer ind her. Og holder på de fine pladser der, som airlines, og tænkte på, at den kørte hernede måske. På de billige pladser her, det gør den ikke. Men at den skal jo afsted igen, den holder lige der og tager nogle flere passagerer, den flyver jo, den holder ikke der flere timer. Yes, men vi er her nu. Med Benter Canaris. Den kører ind til gaten her. Ej, den bruger ikke gate. Det er sådan en med døre, og man går ud der. Den har selv en trappe. Den folder bare lige ud, så kan folk lige vade ud. Så er det ikke noget, der skal ikke trapper hen. Men flyver altså ikke tilbage. Det bliver simpelthen for stresset. Jeg skal også lige opdatere Fuerteventura. Fuerteventura Airport. 25 grader. Skyde, og den skal tilbage allerede. 19.30, der har 25 minutter her, men det skal vi altså ikke, når den flyver også på tværs, den flyver også til Tenerife. Nej, et aftenfly kl. 21.30 til Gran Canaria, og 21.10. Det kan vi lige skrive, måske vi lige rejser tilbage dertil. 21.10. Men det er så der, hvor mit fly i Singapore ved at lande, så det duer ikke det så godt. Men der var noget om time. Der var noget 19.50. Lad os skrive det 19.50. Nej, den er sluret. Jo, 19.50. Til Gran Canaria. Og de er en time bagud, så det er 20.50 dansk tid. Det er 10 minutter 9. Men det er altså tæt på, det er tæt på der, hvor mit fly er ved at ankomme til Singapore, så det bliver nok ikke det. Ved du hvad, man kan simpelthen også komme til London herfra. Og Glasgow, og hvor er London hvad? Altså London og fire forskellige lufthavne her, men det kan man gå Manchester, Leeds, Rom. Jeg kan simpelthen også flyve Glasgow. Så man kan også lige for sjov skyld bare lige flyve op til Skotland, Milano eller sådan noget. Flyve bage til Gran Canaria, det kan man klokke. Det gør vi så ikke lige nu i dag her.
Nej, det var så den der ferieresort lå så hernede. Der, den har en god strand. Og en god havn og sådan noget. Men der er så Atlanterhavet, man skal lige tænke sig lidt om, inden man lige rejser ud på Atlanterhavet. Det er sådan noget badehalløj. Det er lige det, er sådan noget, ved jeg ikke, vandcykler eller sådan noget mærkeligt, man kan lege her. Nej, de liggestole, det koster penge at ligge der. Det er ikke sikkert, det er sådan en strand, man bare må lægge sig ned der med et par kolde øl og en flaske vin. Det hører til de her ferieresorter her. Så bliver man bedt om at gå. Yes, men ved du hvad? Det var så tre dele, det er fint nok. Men der er 10 minutter i 9, er der et fly tilbage til Gran Canaria. Men nu er jeg lige forsøger at få styr på det her. Mit upload her. Jeg vil ikke filme gøre det, jeg skal hoppe hen til mit fly der. Det der på vej til Singapore, men det vil jeg lige gøre, ikke på det video her. Så del 82, 83 og 84. Og så ligger 49 på den her. Så det der må man lige skrive ned. Nu glemmer jeg en kuglepind hele tiden. Så jeg tror, jeg skal have en kuglepind, der ligger der også. Yes, den har jeg også, men den gik i stykker. Nej, det er blevet nødt til, og jeg sidder og oplever, der er 15 videoer her. Der er 15 videoer på vej at uploade her. Det er 82, 83, 84. Og min er en dansk video, der lige mangler at komme online. Der er del 71. Nej, det er 81, hvor jeg er på Gran Canaria og kigger på det 81, den skal lige på min playlist, på min danske playlist, så skal jeg ikke begynde at putte forkert på det. Det er 81, jeg har to. Jeg laver det her W, både på dansk og engelsk, så det er sådan lidt forvirrende der. Og når de begynder at nærme sig det samme nummer, så skal jeg jo ikke. De danske på danske playlist og engelske der. Skal jeg på min engelske playlist, og det passer indtil nu her. Min engelske playlist der har del 36. Uploader stadig. Der er sådan 15 videoer, jeg har lagt på der. Så jeg skal lige lave en mappe til 49. Det er 49 er mit engelske her. 49, kan lige lave mappen på det. Og så lige for at uploade den første, dem jeg vil lave nu, der, så vil jeg putte de der tre dele danske her på. 49. Så er mappen til det. Så mangler vi tre mapper til den her. Så skal jeg have mit flight-nummer på papir og alt. Det tager ikke så lang tid at lave, det kan også godt gøre. Så det er 82, 83, 84. Så laver vi map 82. Gran Canaria til det der Fuerteventura, jeg kan stave til, men jeg tager to ord gange her.
Et fugl. Ja. T-I. V-N. Tu. Tu. T-U. Fortuventura. R-A. Men det bliver jeg simpelthen nødt til at tjekke. Altså jeg tager, jeg har altså stavet forkert. Må lige prøve at skrive, som jeg har skrevet det her. Kæmpe bogstaver. F-U. F-U-I-R. I-R. T-I. V-N. T-U. R-A. Så skal vi lige have stavetjek. Det gør vi simpelthen med at klikke på luftrummet. Så det skal jeg altså lige sørge for, at det er så åndssvagt. Fordi jeg kopierer, altså laver stavefejl, jeg kopierer det ind i alle videoerne. Yes, F-U-I-R. T-I-V-I-N. T-U-R. Yes, F-U-R. Fuerteventura. Fuerteventura. Det er den her. Så kan vi krølle den sammen her. Men det er kun de tre videoer her, så skal jeg have flightnummeret her. Det er NT224. Så tror jeg RSC91 5V. Altså så har jeg mapperne, så kan jeg kopiere den ned i nu. Jeg er ikke færdig, så skal jeg skrive alt det, der skal også skrives. Jeg har glemt at vende kameraet her. Yes, velkommen tilbage her. Nej, så har jeg mapperne, så kan jeg smide den ned i. Men jeg skal til at skrive Mads også. Og vil jeg skal faktisk også lige lave en skal lige lave en opdatering, inden jeg begynder det her, mens vi har kameraet her. Jeg bliver nødt til at gå ind og lave en engelsk nu. Det skal inden vi begynder at tømme, det skal jeg slet ikke, der er slet ikke tid til, fordi det er nærmest det er 40 minutter siden, ja. Og så nærmest fløjet, trække og tæmme her, mapperne, så jeg må lige lave en map mere. Del 50. Lad os lige åbne mappen og så lukke igen, fordi så ruer jeg det op i den rigtige nummerovn, fordi jeg kan ikke se, når jeg laver nede i bunden af nye mapper, så skal du lave. Det er så del 50. Vi bliver nærmest 3 kvarter siden, og vi er nærmest fløjet og surt 100 km, mens jeg har lavet det her jo. Det er derfor, jeg ikke så godt, men jeg gjorde det, fordi det var en kort flyvning. Så vi skal simpelthen lave en del 50 nu. Så er færdig, næsten færdig med at tage, hvad der skal vi ind og gøre nu. Og så vil jeg stoppe videoen her.